Skammel Gammel bor i Thy. Han er rig og mægtig, og han har 5 sønner. 2 af dem hedder Jeppe og Peter. Jeppe er forlovet med Anne, og det er Peter misundelig på. Så Peter lyver om, at Jeppe er død, så han kan få Anne fra ham selv. Peter og Anne skal giftes, og en nat vågner Jeppe ved, at han drømmer om, at der er bryllup. Men det er der jo også. Da Jeppe kommer hen til bryllup og ser hans forlovede Anne og hans bror Peter bliver gift, vil han egentlig gerne bare væk. Jeppes forældre siger, at Jeppe skal være tjenerens bryllup. Det bliver han sur over, så han tager et skarpt sværd og stikker det i hjertet på Anne. Hun skriger og falder voldsomt om og dør. Bagefter dræber han Peter med det samme blodige sværd. Alle i salen skriger og råber, men ingen hjælper. Men Jeppe er ikke færdig. Han tager sværdet og hakker hånden af faren og skal få den af moren, mens de skriger i smerte.